Sidder du og spiser scroll? Nej, jeg dræbte bare et par stykker, fordi den kiggede mærkeligt på mig. Ja, jeg tjekker, om jeg kan finde et hul her. Hey, vi har vores... jeg har fundet noget digsite. Nice. Ja, jeg har fundet noget digsite her. Ja, det er endnu en port, der leder ned til et eller andet. Oh my fucking god, det er creeps! Jeg sad og tænkte, hvad er det for noget? Og så fløj de bare alle sammen op ad græsset. Oh, fuck, jeg fik et chok. See you later. Beskytter du mig, Lyk? Ja, jeg spiser lige ben. Oj, hvad fanden er det? Ja, det er endnu en lem ned til... Ned til et like. Ja, du kan godt lide lem. Nå, det er fordi, den er helt herhenne. Ja, det kan jeg da godt se. Kæft, det ser faktisk sygt ud, at vi bare står her og smider det til siden. Får også lige en tand hurtigere nu. Sådan. Der var den. There we go. Har I lyst til, at vi lige finder det der pothole først, hvis nu vi kommer ud af et andet sted? Okay, hey, der er et pothole, der er et hole. Ja. Har I fundet en? Ja, jeg har fundet et eller andet. Kom her. Hvis der ikke er achievement, så er det fandme missed opportunity, mand. Okay, hvordan gør man? Og det er bolden, den bliver fyrret i yderste. For mig er der slet ikke. Skal man lægge en bold selv? Jo, der er en golfbold der. Hvad hvis jeg bare lægger den i? Oh my god, den fløj helvede til. What? Ja, man kaster bolden. Oh god, hvor blev den af? Ja, der er heller ikke rigtig... Oh god, det virkede. Den er her. Oh. Fuck. Og den skal derovre. Okay. Må lige at se dig, Tiger Woods. Det er svært at lege den her. Jeg kan ikke se din bold. Hvor er den? Oj. Hvordan kan den trille så meget? Skulle da lige noget der. Ja, fuck, den er svær at finde igen. Nå, der er sådan der. Jeg har ikke fundet min længere. Jeg tror ikonet, det ikke altid er der med det samme. Oj, næsten. Please. Nå, nej, jeg tror ikke, der er noget at sige. Skal ramme du min? Nej, så tror jeg ikke. Ah, okay. Nej, jeg tror sgu ikke, der er noget achievement. Missed opportunity. Den får lige en golfkølle at smage. Au. Sorry, det var ikke meningen, jeg ville lave det der. Og du ville fucking kølle halvt hovedet af sted, eller hvad? Ja, hvis man kunne. Jeg hugger lige hans hoved af. Kan du, ja, lige præcis. Kan du ikke lige hugge det af? Okay. Ja. Prøv at... Ja, det er kroppen væk. Bah! Ah, dammit. Det var så fedt. Det kan man! Kan man? Jeg gjorde det! Der! Ja! Fuck, hvor sjovt. Nå ja, lemmen. Nej, jeg vil åbne den her, så. Okay. Maintain C. Okay, så vi har ikke fundet... Så har vi været i A og C, ja. Ja, vi har da også været B, har vi. Nej, det tror jeg ikke, har vi det? Det mener jeg, for jeg mener, det er der, man finder shotgun. Nå, ja, det kunne det godt være. But I'm not sure. Nej, der fandt det, Janik, du kunne måske sige noget. Hvordan? Lol, jeg har lige kommet flashlight på, der er ikke nogen flashlight. What the fuck? Okay, den har lige fjernet min fucking flashlight attachment. Og fjernet fra mit inventory, efter jeg har brugt. Ja, damn. Fuck. Det er vi så nogen flere. Okay. Der er i hvert fald en revolver. Det... Ja, den bruger jeg. Kan den bruge 9mm, kan den nok ikke? Jeg vil faktisk gætte på det, den bruger. Nå, okay. Ja, ellers havde vi nok også fundet altså, andre bullets. Ja, lige præcis, ellers havde vi fundet det, tænker jeg. Ja, okay. Men lige se, vi har fundet stun gun slug. Kan den få rail på? Ja, det tror jeg, det vil jeg da gætte på, den kan. Den har allerede en rail også. Nej, det kan den ikke. Den kan ikke få en skid på. Nå. Hey, prøv lige vent, min shotgun har sgu da heller ikke nogen rails længere. What the fuck? Den er helt strippet. God damn. Så håber vi finder noget bedre end en revolver hernede. Ej, er det kun det? For at miste alle mine attachments. Nå, vent, er det tomt hernede? Ja, det er der ikke noget. Ja, det er items herinde. Er resin herovre?
Jeg prøver lige at skyde og se om det er Nimil, som jeg bruger. Jeg har 31. Er det 9mm? Okay. Nice. Er der en camp på noget, eller hvad er det? Ja, der er en camp på noget, ja. Nej, jeg skal lige have noget i huset. Nej, han står og danser! Jeg gør klar med en timebomb. Ja. Han står og danser, lad mig give ham en timebomb! Jeg tænder lige en molotov her. Er det hvad man kalder stopdans? Må vi lige se, om de dør. Er der over 3 døde? Oh my god, der kommer mega mange af de fede svin derovre til højre. Ja, jeg tænder lige nogle molotov, så. Solbrændte. De dør ikke. Jo, de gør så. Okay, sygt. Nej, jeg har legnet en perfekt molotov på dem. Jeg har... Altså, vi joker om killer whales før, han ikke er. Har du fundet en val? Jeg har fundet 5 killer whales. Og lige snart jeg kommer tættere på, så er de væk. What the fuck? Ja, måske bare aesthetics. Og her er der 4 grave. Jeg tror faktisk, det er dem, vi har taget før, så jeg ved ikke, hvor meget tid jeg lige spilder på dem, men jeg i hvert fald lige noget. Hey, jeg tror, det er fall, fordi der ligger sygt meget, mange blade, faktisk. Ja, det er faktisk rigtig lige, du siger det, jeg står inde her. Det er jo sådan, forårsfarven er der egentlig. Ja. Jeg dabte mig selv. Ej. Eller, undskyld, det må være efterår, sorry. Oh my god, jeg blev plukket til siden. Ja, jeg så det. Der er der en. Nej, der er flere. Jeg er der også en her. Jeg har tænkt mig bare at sætte dem alle mulige steder, hvor der er sådan noget. Hvis man er på vej hen et sted, så kan det være, man lige ser en zipline, der sparer en 10-15 sekunder. Så kan det være, man ser en med. Jeg tror sgu lige, at det har sparet os et par minutter. Ja, indtil videre har det sparet os et minut eller to. Nu kommer det til at spare os endnu mere, den har den alarm. Det her, det er også absolut max længde. Ja. Vi er der snart, Ola. Ja. Nu er spørgsmålet. Ned efter en zipline, Lyk. Der skulle gerne være en zipline et eller andet sted, der peger nogenlunde ned mod hovedet. Ja, jeg står i den i en lille linje. Ej, nej, men der er, mellem dig og mig er der 10 siblings. Great 5 siblings. Hej, Ole! Hej! Oj, her var der en Jannik, jeg tror, vi er gået glip af nogle siblings. Der er en kæmpe sibling her. Ja. Det er to, du har siblinget sammen. Hey, vent, har du sat den her, Ole? Nej, du satte der zipline her, og så har jeg jo bare bygget til, fordi jeg kom til at fælde træet, så var jeg sådan, nej, kom du til at fælde træet? Ja, og så jeg bare sådan, gud, det bliver der stadigvæk, så bygger jeg bare sådan en snerampe, ligesom i Norge. Nice. Men fint nok. Let's go. Det er bare i stedet for at stå stille. Ja. Fan, mit lys er fucked. Hvorfor er det helt hvidt hernede? Nå ja, det er rigtigt. Ja, det var det der med, det var sådan siden. Og så har han... Den kom vi aldrig til, den her. Nej, det er rigtigt. Oh my god. Oh my god, disco. Det er en yoga-klub! Nice. Man kunne også kalde et fitnesscenter. Ja, men jeg så bare yoga-bolden. Og lyset. Og hørte musikken. Ej, prøv at se ham her! Wow. Ja, nej, det er heller ikke særlig godt. Min frames, de er... Ja, mine frames er også absolut røv. Ja, det blev det også, da jeg gik igen. Hey, energy mix længere her. Det kan jeg godt se. Der er et poolrum herovre. Det er kæmpestort. Jamen, det var det der, vi så... Dernede og hernede. Det var det der, vi så med, at de havde bygget en resort her. Mm. Jeg tror, det der PuffCorp, de har købt øen, bygget en resort her, og så fundet ud af, at der er monster over det hele. Det går godt med. Vi bliver sgu bare boende her. Det kan ikke være så galt. Babys. Shit, jeg så mig ikke, hvor du sagde det. Jeg troede bare, de var døde. Men det er jo nok de her structures her, vi har set, da vi var inde i den der cave der, hvor vi ikke kunne komme tættere på. Ja. Øj, for satan, der er sgu mennesker inde i de der... Ja, det kan jeg da godt se. Jeg er bange for, om der er noget... Om der er noget her, som jeg lige pludselig misser. Nu tager jeg lige ned og svømmer på bunden her.
Altså, jeg svømmede ud i en random sø, og så lå der folk, der var lænket med sten under vandet og var druknet, og så lå der penge og alt muligt. Åh, oh, fucked up. Ja, det var sådan rimelig sådan, okay. Coins. Lol, der er en vandautomat, men man kan ikke bruge den. Oj, crazy, crazy. Åh! Der er et par stykker. Okay, samurai-sværd er så meget sjovere her. Det er bare ja, samurai-sværd. Okay, så godt. Fuck, det er bare så meget damage, man laver på. Bare gå efter benene på dem. Nice. Åh, nu kan jeg ikke lade den. Sæt ammo to slug ammo. Goddammit. Jeg har gået og brugt af alle mine buckshots. Hold kæft, mand. Det her, det er sådan nogle... nogle relaxation pods. Ja, det ligner det også. Wait, lægge dude, prøv at gå ind ad en dør, men han er for stor. Der er med til over. Kom og se det. Ja, jeg er på vej. Grineren. Lige her, lige her. Åh ja, det kan du godt se. Hvad sagde jeg til ham? Jeg er fuld på mats, men jeg er ikke fuld på HP. Åh, vent, har du dræbt ham? Nej. Hey. Jeg kommer bagfra ham. Charge! Ah! Okay, jeg går ud og bruger min stemme nu. Jeg skal lige have mere stemme. Ja, han er død. Hvad står der på den note? Ah, prøv at se, prøv at se, der er en lækker dude, der kravler på vinduet her. Hvad? Lige heroppe foran mig. Det kan jeg sgu ikke se. Kan du ikke? Nå. Han kravler ned lige her ved mig. Fuck, det er ulækkert. Jeg kan ikke se noget. Nå. Okay. Herover kan jeg godt se en. Nå, så okay, så det er bare baseret på hver vores klienter. Ja. Åh, det ser creepy ud. Jeg tror, vi skal herop. Der er en helt anden sal lige nu. Ja, lad os gå op og trapperne. Åh, jeg kan så ikke gå op i dem. What the fuck? Ja, det de var ikke så gode. God damn, et resort, mand. Og det er sådan en poolbar. Ja. Lå der nogle items derovre? Nej, det gjorde der ikke. Jeg har ikke fundet nogle items heroppe eller nedenunder. Vi kan bruge keycard her. Men skal vi prøve at kigge her først? Ja, lad os kigge herinde først. Wow! Kunne det godt lide noget endgame, det her måske? Oi, guitar! Åh, han har fået en guitar i køften! Der er en fucking guitar, dude. Vi kan tage den. Kan vi tage den? Ja, en guitar herovre. Ja, yeah. Kommer. Hen for enden af barn. Guitar collected. Jeg kan ikke finde en inventory. Åh, helt ude til venstre ved siden af crossbowen. Og der. God damn. Det må fem gøre, wow. Ej, nu kan man bruge den som våben, det ved jeg da ikke. Jamen, jeg tror, man skal bruge den som våben. Ja, jeg tror ikke, du kan spille på den. Jo. Jamen, jeg har lige spillet på den jo. Ja, jamen, det var bare sådan en intro-animation. Nå, ja, okay. Mr. Puff, hey, notice, okay, jeg troede lige, det var Mr. Puff, fordi ellers så skulle vi da have en sådan til den der cave under jorden. Nå ja. Ja, det mangler vi sgu da også komme ind af. Ja, vi mangler faktisk at komme ind et stykke sted endnu. Der er også endnu et keycard reader her, det venter jeg også lige med ind, til vi har tjekket ja. Herind. Ja. Jeg lægger med til den der. Nej, jeg er stadig fuld af. Øj, keycard! Hey, ja tak. Jeg ved ikke lige... Hvis er det... clearance room 3. Det er Arnold eller andet. Det er et room 3 keycard. Det tror jeg bare er en af dem, vi skal bruge nu her. We've managed to locate the golf clubs. Unfortunately, the golf balls still elude us. Okay, så spørgsmålet. Tager vi først den indgang, vi har her, eller tager vi først den indgang længere tilbage? Jeg tænker, vi vil bare tage den her. Tag den her. Det kunne jo sagtens være, at det gik ovenpå. Okay, det er det bare serverum. Hurtige serverrum. Kan man ikke smadre computerne for nogle dele? Hey. Arrows. Papir igen. Last ammo. Testament of Fox Edward Puffington. Shotgun rail. Ois. Ah. Resin. Masser af resin. Jeg kan ikke have mere resin. Fuck. Der er noget resin her. Shotgun ammo.
Resin. Så max resin, det er vel 1000 så, eller hvad? Ja, det må det være, for jeg har 1000. Still there's one. I got it! Og jeg tror lige, vi kom udenfor, men det var bare lys. God damn, den stod et creepy sted, mand. Ja, det var fandme klamt. Jeg tager ham her. Ja, det gør du i hvert fald ikke. Au. Der var en af jer, der lige slog mig. Jeg var lykkelig. Ad. Hvad er det? Hvad er det? Jeg gør en lyd. Åh, der er en mere. Og det er den, mand. Okay, Samurai Jackson. Åh, han røg ud af banen med mig. Ja, same. Jeg hører også et eller andet crawl i væggen. Det er ulækkert. Hey, no! Fuck, man, det var bare pludseligt. Super hurtigt. Babies. Det er en biograf, det her. Det kan jeg da godt se. Der er snacks. Jeg skal det var slutningen, tror jeg. Det ser ikke ud til, at der er nogen steder videre. Oj. Hvad var det så overhovedet hernede? Var det bare babies og snacks? Nej, fik vi ikke noget? Vi fik en guitar. Ja. Ja, det er rigtigt. Og så selvfølgelig nogle... Clues. Nogle clues, ja. Og skrædstøj story elements. Chainsaw! Seriøst? Der sad en chainsaw fast i ham her! What the fuck? Hvordan mistede det den? Aner det ikke, men jeg kunne sagtens have gået ud uden at tage den. Samme her. Chainsaw. New recipes. Oh my god. Dum dum. Ja, det er fordi man kan combine et batteri med den. Den er batteridrevet. Ja, tag min fucking lommelygte ned igen. sick. Jamen, der var en dør herovre. Ja, der var mere længere tilbage. Det herovre. Og den her? Den har vi ikke været nede i. Nej, det kan jeg godt se. Der er babies. Fuck you, idiot! Jamt. Går det ud i noget grotte? Ja, det ligner det, men det kan også godt være, det er grotte og så udgang. Babby! Er der noget hen med dig, Ole? Jeg løber ikke. Altså, hvis der kommer et eller andet, så løber jeg tilbage igen. Det ser bare lige, hvor langt den går ud her. Okay, jeg tjekker, om den har den. Det er den samme vej. Her har vi sgu da været for. Det er her, den der springer, er det ikke? Den der var så stor mål. Er det der? Ja, det vil jeg give Ole ret i. Det ligner det i hvert fald. Men, Ole, går du ikke bare tilbage nu? Men det er fordi, vi har ikke kunne komme ind. Jeg tror... Der har været blokeret her. Tror jeg også. Ja. Har du det? Okay. Det må der have været, fordi... Ellers så kunne vi jo bare gå ind ad bagvejen her. Hvor kan jeg give hende? Vi gik bare op igen. Op igen? Der er mere at se hernede. Er der det? Nej, der er der ikke. Ja. Jo, der var der... Nå, helt i starten, der var der jo et helt andet indgang. Ja. Det er rigtigt. Vi gik jo kun... Vi gik en af to veje, jo. Gik vi en af to veje til at starte med? Ja. Nå. Jeg er lidt mere syg, hvis de her steder virkelig bare ville crawl fuldt ud med... Nej, prøv at se, vi gik da ikke en af to veje. Gjorde vi ikke? Nej, hvad snakker I om? Det mener jeg. Gjorde vi ikke det, Lyk? Var der ikke to veje på et tidspunkt? Jamen, det er jo nok der, hvor vi selv lige åbnede et blug. Jeg er altså også overbevist om, at der er to veje. Hvad var der så herinde? Det var poolen. Hvor kæft, men jeg var helt overbevist om, at der var et ekstra rum. Jeg har i hvert fald ikke set det. Alt hvad jeg har set, det har været inde i. It's a drop. Se, så er det ikke den anden cave, der vi har været Nej. I. Så kunne man ikke komme op der. Så spørgsmålet bare, hvor vi lige kommer ud henne. Og det er pissemørkt! Okay. Og det er tæt på vores base. Der stod sgu en! Jeg glæder mig til at se, hvad de kommer til at tilføje over tid her. Nå ja,
Altså, jeg håber lidt, der kommer elektricitet og sådan noget til det. Ja, det kunne være fedt, ja. Bare alle de ting, de fucking lavede i The Forest 1, det var altså noget. Kan man virkelig det? Ja. Ah! Au! Ah! Hov, jeg brænder alt i jorden! Ups! Fuck, jeg skulle bare lige teste trappen. Jeg synes nok, det var mærkeligt, at der var en fucking muller på den. Ej, det følger efter mig. Holy shit.